Hej. I denne video der skal vi snakke om genetisk drift inden for evolutionsteorien. Når vi snakker evolutionsteori, så har vi typisk snakket om, at der er selektion på nogle individer eller på en population, og gennem generationer så ændrer populationen sig, fordi at det er noget, der selekterer på det, eller at de har nogle fordele eller nogle ulemper. Det er altså miljøet, der styrer lidt den her population. I det her tilfælde, der er genetisk drift lidt bare tilfældigheder, at der er simpelthen nogle gener, der forsvinder fra en population, fordi, ja, på grund af tilfældigheder. Og det er noget, man snakker om, især når man har med mindre populationer at gøre. Det her, at genetisk drift kommer til at have en afgørende betydning, for at der måske er nogle gener, der forsvinder ud af en pulje. Og det er jo noget, der er relevant, når vi snakker bevaring af truede dyr. Så kommer genetisk drift til at være en afgørende rolle. Hvis vi har en stor population her, som det kunne være, de står på en ø måske, så har jeg prøvet at tegne ind i de her dyr, der udgør populationen, to gener, altså to alleler for et gen, og ved hjælp af farver, grøn og rød. Og her er der en god blanding stadigvæk, og det er der også her i den lille population. Okay, god blanding. Sådan fordelingsmæssigt, frekvensmæssigt. Der er bare større sandsynlighed for, at de her enkelte gener, de bevares fra generation til generation. Det gør ikke noget, at for eksempel den her han eller hun forsvinder, inden man når for eksempel at sætte afkom i verden. De gener, personen har, eller dyret har her, de går tabt, men selve genet er repræsenteret andre steder i den her population. Når vi kommer til små populationer, så er det meget sårbart, hvis nu at, ja, vi har jo et grønt gen her, der koder for et eller andet, og samme gen har vi hernede. Og det skal måske nok gå det her, men hvis tilfældigt her kan det være, at det her individ ikke når til at sætte afkom i verden, og få ikke sat dem her videre. Og det kan være, at det her individ heller ikke, eller falder ud over klippen, inden man når at sætte det videre. Det kan også bare være tilfældigvis, hvis det her det var en han, parer sig med hunden her, at man bare ikke lige får sendt det grønne allel videre. Det er jo 50-50, hvilket der kommer videre, når man snakker afkom. Så selvom de måske får 4 unger, jamen så er det måske bare helt tilfældigt, det røde udgave af gen, der går videre. Så går det også tabt i næste generation. Og så findes der ikke grønt længere, og det kommer ikke igen. Kun hvis der sker mutationer selvfølgelig. Men de er ude i populationen. Og det kunne være, at det var et vigtigt gen, der for eksempel skulle klare en eller anden virus, hvis der kom det, eller noget andet. Så populationen er mere sårbar. Det her genetisk drift, det er der også skrevet lidt om. Nu er jeg inde på en side, der hedder evolution.dk. Vi kan se det her. Der er noget, der også hedder, hvis man går ned her i genetisk drift, og der er 2 figurer, som viser, at hvis man regner på de her alleler, hvis man siger, at der er 2 alleler, og den ene allel, jamen hvis der kun er den ene allel, så er den i 0 hernede, og hvis der kun er den anden, så er det i 1 heroppe. Det kan I nok ikke se her på, der står 0 her og 1. Og så kan man prøve at se på, jamen hvis det er en lille population, så fra generation til generation, det er det punkterne viser her, jamen så har det tilbøjelighed til måske, bum, så røg den i 1. Det betyder, at nu er der ikke flere af det andet allel, der er der kun 1 allel tilbage, som så kan gå videre i generation, og så bliver den heroppe. Den går ikke ned igen. Det samme her, det kan gå den anden vej, så det er det andet allel, der kun er. Hvis først den rammer bunden her, så bliver den her. Den kan ikke gå tilbage igen. Den kan ikke opfinde allelet igen. Det går tabt for evigt. Det her det er lidt et billede på en lille population, hvordan det kan hurtigt gå ud i enderne og ende med det her. Hernede der er der et typisk eksempel fra en større population, hvor det også går op og ned. Så er der lidt flere det ene allel det ene år, så til næste generation, så er der lidt flere det andet. Men det bliver så lidt på midten, og de er sjældent, de går ud og rammer 0. Mindre sårbare. Og det kan man lave et lille forsøg med, og der skal man bruge sådan noget som perler. Og det er ret simpelt, men og man kan hygge sig med det, men tage lidt tid. Og det man gør,
Man har egentlig, nu prøver jeg at lege med en lille population, hvor der kun er 4, og det kunne jo godt være præcis sådan et tilfælde som det her. Der er 4 individer, og nu skal man huske, de har jo to alleler, altså 2 gener hver. De er 2 udgaver, og nu sætter jeg lige for at starte i halv, så leger vi lige, at de alle sammen har, det kunne også være 2 grønne her, og 2 røde her, og så videre. Men nu er det samme antal i genpuljen, at der er 4 alleler af de grønne, og der er 4 alleler af de røde. Og nu har jeg ikke lige nogle grønne perler, men nu har jeg brugt nogle hvide stoffer. Så jeg har i den her bøtte placeret 4 hvide perler og 4 røde perler, som skal vise genpuljen samlet set her. Og så kan man egentlig bare prøve at trække og sige, jamen nu skal de her lave en ny generation. Og vi siger, at populationen er fast, der kommer altså ikke flere individer. Men vi laver en ny population, parer sig med hinanden, laver en ny population, som så også resulterer i 4 individer og 8 gener i den her genpulje. Og det gør vi i tilfældigheder, det vil sige, at jeg kigger væk, og så tager jeg en anden perle her, og ser op, jamen det var en rød perle. Og det noterer jeg lige, at nu er der altså kommet et rød her. Der er kommet en. Og så husker jeg at komme perlen tilbage igen, fordi at de samme gener kan jo sendes videre igen, når der kommer en ny perle. Kigger jeg væk igen. Der er stadigvæk 8 perler hernede. Det er en hvid, så det noterer jeg lige en hvid her. Husk at komme perlen tilbage igen. Der er stadigvæk 8 gener i spil. Og det er stadigvæk halv. Det bliver en hvid igen. Kom tilbage. Og sådan fortsætter jeg. Der. Det bliver en hvid. Det bliver en rød. Det bliver en hvid. Det bliver en hvid. Og så skal det jo give 8 i alt, så jeg har den sidste trækning her. Det bliver en hvid igen. Godt. Nu kan man allerede se, at den næste generation har faktisk fået en noget skæv forvridning i genpuljen her. Så der er altså nu 6 af de hvide gener, dem vi så er grønne her i, og der er kun 2 tilbage her. Nu tager vi så og bygger den næste generation op. Det betyder, at vi fjerner de 4 af de røde. Så nu er der kun 2 tilbage her, og så kommer vi 2 hvide ned i. Så nu er der altså 6 hvide og 2 røde i den nye generation. Og nu skal de så parre sig og lave den 3. generation. Der er større sandsynlighed for, at jeg fanger nogle hvide, end jeg er en røde. Og det kunne være tilfældigt ved, at jeg slet ikke får nogle røde næste gang. Og så går den i 0 allerede. Men det kan også godt være, at jeg fanger de røde lidt flere gange ved tilfældighed, og så går den op igen. Men I kan også se, det er allerede tæt på, at den går i en af retningerne, og så ender det med det her. Og det kan man så taste ind i et Excel-ark. Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde det. Og så lave en graf med det samme, som minder om teorien her. Og det har jeg så gjort her, hvor vi, det her, det er en lille population, vi leger med her i de grønne felter. Det er en lille population, der består af 4 individer, det vil sige, der er jo igen 8 gener i alt. Vi fordelt lige i starten, 4 til hver, og så har jeg kørt det ud af. Men her på generation, helt op til 9 godt nok, men ved generation nummer 9, der går det galt. Der er der altså det ene gen er udryddet, kommer ikke igen. Og den er altså gået op her og ramt det øverste her. Det kunne selvfølgelig også være den nederste, men det er som jeg har vendt det. Så den kører grafen med det samme. Hernede i den blå, der har jeg prøvet at fordoble populationen af lejen. Okay, nu har vi 8 individer på den her ø. Det leger vi, det er en stor population, så det stadigvæk er lille. Men den er dobbelt så stor som den anden. Nu har vi så 16 gener i alt, når man er 8 personer. De er jo 2 udgaver. Og så kører vi samme regel.
der er lidt flere perler i bøtten, der skal gøres holde styrs på, og der skal trækkes, så det tager lidt længere tid det her. Og typisk, og det gjorde det også i dette tilfælde, der blev den ved med at overleve i generation helt op til nummer 24, så stopper jeg. De lever stadigvæk, begge gener var til stede. Og den har både været lidt op og ned, tæt på her måske, men så kom tilbage igen. Så det passer rigtig godt til teorien i det her tilfælde. Det kunne også godt være tilfældigvis, at den går op, men sandsynligheden er mindre her, når vi har større populationer. Og hvis vi er 100 individer, hvad gør det med perler? Det er for dumt, men så vil der være stor sandsynlighed for, at den ikke går i 1 eller i 0. Håber jeg har fået lidt idé omkring genetisk drift, og også en lille øvelse, man kan hygge sig med, for at prøve at bevise det.